jeg Torben Jeppesen, jeg er administrerende direktør og medejer af Trykteam Svendborg AS. Det at fremstille tryksager i dag er temmelig energikrævende, og i den forbindelse har vi ønsket at tilgodese vores kunder så meget som muligt ved at forbedre miljøet omkring de tryksager, vi leverer. Det vil altså en svanemærkning, som tilgodeser, at de produkter, vi køber, belaster miljøet så lidt som muligt, og der er 100% bortskaffelse af papir og returkemi. Udover det, så er firmaet FSC-godkendt, som betyder, at det papir, man køber, kommer helt sikkert fra bæredygtig skovbrug. Det seneste tiltag for at nedbringe CO2-udledningen er, at vi har købt strøm fra Sydfyns Elforsyning, og her ved årsskiftet har vi underskrevet en ny 3-årig aftale, og strømmen kommer fra vindmøller på Langeland. Hej, jeg hedder Claus, jeg kommer fra Sydfyns Elforsyning, hvor vi arbejder med vindmøller. Vi har en moderne vindmølle, den kan producere på 2 timer i blæsevejr, svarende til hvad en husstand bruger på et helt år. Og faktisk så er vindstrøm jo tilgængelig i langt flere timer end eksempelvis solceller. Heldigvis så er rigtig mange virksomheder også med på at sikre deres egen grønne profil ved at deltage i den her vindstrøm.